Jeg hedder Jonathan, og jeg spiller golf i Rolskov Golfklub. Hvad laver man til golf? Vi laver mange sjove ting, mange fede aktiviteter, og laver også andet end at bare spille golf. Og så har vi også den årlige juniorcamp, som ligger som regel i sommeren. Hvor tit træner du? Jeg træner cirka hver dag, men det er jo op til en selv, hvor lang tid man vil træne, og hvor mange dage man vil træne. Hvor gamle er de dem, du spiller golf med? De er som regel, der er nogen, der er lidt ældre end mig, og nogen, der er lidt yngre. Så det er en meget spredt aldersforskel, vi har her i klubben. Har I det sjovt alligevel? Ja, det synes jeg, vi laver mange sjove ting sammen, som konkurrencer. Og i U31 holder vi junioruge, hvor alle kan komme fra 9 til 12, fra mandag til fredag, hvor I bare kan komme, og det er for alle. Og så søndagen, der holder vi så afslutning på juniorugen fra 9 til 2, hvor også alle kan komme, men der skal I tilmelde jer inde på Rolskov Golfklubs Facebook-side, eller ringe til golfklubben, og det kan I